Skal det være kontant, eller skal det være på kort? Sådan plejer det at lyde, når vi skal betale for vores varer. Men en ny form for penge, en virtuel en af slagsen, vinder frem i øjeblikket. Hos flere barer, hos en frisør, et hotel og en ostehandler, der kan man betale med det, der hedder bitcoins. En type mønter, der kun findes på internettet. Men nu advarer myndighederne imod, at vi veksler vores danske kroner til den nye møntfod. Hans Henrik Hemming shopper som så mange andre på nettet. En large skal jeg have. Men når der skal betales for svømmeudstyret, sker det hverken med kort eller kontanter. Så går jeg til kassen. Hans Henrik Hemming betaler i stedet med en ny slags penge. Her har jeg muligheden for at betale med bitcoins. Det er jo en måde at handle på som alle mulige andre, og for mig har det bare været rigtig let at prøve kræfter med den her nye alternative valuta. Men nu advarer Finanstilsynet imod, at danskerne veksler deres kroner til bitcoins. Der er ingen garanti for, at man også fremover vil kunne bruge det her som betalingsmiddel, for der ligger ikke nogen centralbank, som ligesom bakker den her valuta op. Og så er der stor risiko for, det her kan vi se fra udlandet, der er eksempler på, at nogen hacker sig ind på en elektroniske på. For at forstå, hvad bitcoins egentlig er, gælder det om at holde tungen lige i munden. Bitcoins er en type mønter, der kun findes på internettet. Der er 21 millioner af slagsen, og der kan ikke produceres flere. Fordi der ikke er nogen nationalbank eller stat bag bitcoins, slipper Hans Henrik Hemming for at betale gebyr til en bank. Det er nu, at jeg har fået en kode på skærmen. I stedet sender han pengene udenom banken, direkte fra sin pung på nettet til svømmebutikken. Og det gør jeg sådan set bare sådan her. Og så kan den tage et billede af QR-koden. Og så får jeg at vide, at jeg skal betale 0,11 bitcoin. Og så kan jeg sende den afsted her. Sådan. Bitcoins har en værdi, fordi folk synes, de har en værdi. Fordi de kan bruge den til noget, og så kan de handle med nogle andre, som også er villige til at bruge den. Det er det, der skaber deres værdi. Trods advarsler og et hackerangreb mod et dansk firma, der sidste måned mistede bitcoins for 5,5 millioner kroner, har ostehandler Vibe Knob også taget den nye mønt til sig. Så det er lige så nemt, som hvis man har sit dankort med? Ja, det er nemmere. Her koster 100 gram Svendborgost 25 kroner eller 0,01 bitcoin. Det er jo det godt for, hvis man vil investere hele sin pensionsopsparing i bitcoin, så skal man være påpasselig. Det er meget nyt i Danmark. Men at man går ned og køber en klipning til 500 kroner, eller man køber en ost til 100 kroner, eller hvad man har lyst til, det vil jeg ikke være så varsom med. En masse mennesker har jo også mistet penge, som de havde stående i en bank. Hvorfor skulle det være mere sikkert end det? Jamen, der er for eksempel regulering omkring investeringsgarantier, som sikrer brugerne op til et bestemt beløb. Der sidder med sådan en der. Hjemme hos Hans Henrik Hemming bliver dankortet dog foreløbigt i lommen. Jeg kan så ikke se noget i den advarsel, som skulle få mig til at ændre en adfærd. Men jeg forstår godt, at det offentlige skal rumme vagt i gevær. Men det får ikke mig til at ryste i bukserne. Det er ikke kun det danske finanstilsyn, der advarer mod bitcoins. Også den europæiske banktilsynsmyndighed har udsendt en advarsel.